Hej og velkommen børn. I dag er det tid til Eddie fortæller. Jeg vil fortælle jer en historie om den her børnehave. Der var engang en lille, tyk mand, der hed Paul. Han kunne rigtig godt lide donuts. Så han tænkte, at han ville bygge et sted for børn, hvor de kunne få deres donuts. Men en dag døde Donut Paul. Og så kom kameramanden og spiste en chips. Nå, videre med historien. Så døde Paul Donut. Og så... Hvad var det nu for noget? Og så... byggede børnene dette gravsted til ham. Eller så var det... Nej, det var hans kone. Det var hans fede kone. Og hans lange tylle. Nej, der ligger. Så børnene tænkte, vi vil føre det her sted videre. De lavede om til en børnehave. Og siden den dag har det været en børnehave. Herover kan I se nogle ting fra min lille søster. Hun har lavet skuespil. Det er derfor, det hænger der i dag. Det var alt, hvad vi havde med, de fortæller.